Den bog, jeg gerne vil tale om, det er Dietrich Busses bog Recht als Text, som er en klassiker inden for den tyske retslingvistik. Og når jeg synes, den er vigtig at tage med her, så er det fordi Dietrich Busse i 1992, hvor bogen er fra, faktisk giver en beskrivelse eller en programerklæring for det område, som vi gerne vil arbejde med på retslingvistikken, nemlig en bredt forstået retslingvistik, som ligger i grænselandet mellem sprogvidenskab, retsvidenskab og samfundsvidenskab, og hvor han sådan set siger, at indtil videre findes den ikke, det er 1992, findes det fag ikke, men det vil han gerne have opdyrket. Og det er det, vi i Reline gerne vil arbejde med og opdyrke. Og det, som jeg synes er spændende ved hans tilgang, det er, at han siger, at vi kan ikke forstå rettens sprog og sproganvendelsen i juraen, uden at vi indtænker den institutionelle ramme, som juraen anvendes i, og den måde, som sproget afhænger af institutionerne og de roller, som tildeles dommere og advokater og parter i en retssag, som tildeles lovgiverne, som tildeles lægmand. Og at vi hver gang vi analyserer det juridiske sprog, faktisk skal tænke den institutionelle ramme ind i billedet. Det er den ene ting, som er vigtig i hans tilgang. En anden ting, det er, at han lægger vægt på, at når man arbejder med tekster i juraen, så er det ikke bare en læsning og en fortolkning af tekster, men en del af hele det juridiske arbejde. Det er simpelthen en helt integreret del af den måde, som juraen er jura på, at man faktisk i årtier og århundreder arbejder med tekster, som udvikler sig, man læser dem, fortolker dem, skriver videre på dem, og på den måde også opbygger i sit arbejde med teksterne en juridisk viden, den juridiske viden, den viden om ret og samfund, som vi bygger på i samfundet som helhed.